Hej, lige et øjeblik, så er jeg klar. Helt okay. Sådan der. Hvad skal det være? Bare 2 sandwiches og et stykke kage. Super, kort eller kontant? Mange tak. Maden er færdig på testtid. Sounds perfect. Alright, so what'd you get us? 2 sandwiches and some cake. Michael, stop that! That's disgusting! Michael, what the hell? Look at me. I don't want to see that kind of behavior from you again. Is that understood? Hvad har du gang i? Stop det! Bland dig udenom. Du skal stoppe. Lige med det samme. Har du slået ham før? Har du slået ham før? Gå din vej. Det her rager ikke dig. Hvis ikke du stopper, så ringer jeg til politiet. Rolig nu, han kan tage det. Eller vil du også tage en tur? On that beach. Honestly, that was amazing. Right? It really was. It was kid free. Honestly. Yeah, it's perfect. Er du okay? Hvis der er noget, skal du bare sige til. Jeg vil gerne hjælpe. Hun slår mig hele tiden. Hjælp mig. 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 Michael. If you used your bike half as much as your games, we would actually have some time to ourselves. Sandwicher! Ja, tak. Hvordan kunne du lade hende slå drengen? Han kan tage det. Altså, børn er hårdfør, og Michael han mangler respekt og disciplin. Det er lige meget, om han er hårdfør. Lige meget, om han er en lille møgung. Han er bare en lille dreng. Jeg tror, hvis ikke han er en kiosk ekspedient, har nok forstand på børneopdragelse. We need to get back here next year. We really do. Oh, we should try that restaurant, the one down then. Oh, we really need to come back. Yes. When we get back, Hej, Michael var det. Would you like to come inside and have a look? Go ahead, just behave yourself. Come on, come on. You know your mom mustn't hit you, right? It's actually illegal. Has she hit you before? I'm going to call someone to stop your mom from hitting you. Michael, it's time to go. Michael? Michael!
job! Mange tak. Det ser godt ud. Jeg så dig slå drengen tidligere. Det er ikke i orden. Hvad? Nå, jeg vil altid gøre det i min familie. Det giver en form for respekt. Men det giver jo ikke respekt. Han bliver bare bange. Hør, jeg tror virkelig ikke, du skal blande dig i min søns opdragelse. Men det tror jeg skal. Ellers tager ingen sig af det. Slår du ham også derhjemme? Nu skal du stoppe, hvis du ikke vil have problemer. Hvilke problemer? Den dreng er i fare. Det har jeg ikke tænkt mig at ignorere. Cheers. Vent. Hej, jeg har lige set barn blive slået ude ved bordet lige ved Mm.